Hej, jeg hedder Mathias Johansen. Jeg er 30 år gammel og er til daglig butikschef og barber her på Vesterbrogade i København hos Carlsens Barbershop. Jeg har været ansat hos Carlsens siden marts 2024, og i størstedelen af den tid der har jeg stået inde på Kongensgade i Odense. Jeg har taget min uddannelse igennem Carlsens Barber Academy, hvor jeg har lært alt hvad du har brug for at vide inden for barberverdenen. Jeg vil helt klart sige, at min spidskompetence det ligger i lidt længere hår, sådan lidt mere klassisk herreklip, hvor der kommer noget godt flow med tilbage, og der er lidt længde på toppen. Der er noget at lege med, og så er jeg ekstremt glad for at barbere. Det kan jeg virkelig også godt lide. Derudover har jeg udvidet min viden ved at tage til London over til noget, der hedder Menspire, hvor jeg blev undervist i mange af de nuværende trendy frisyrer, men også mange af de mere kommende frisyrer. Og i min fritid, der kan jeg godt lide at træne, gå nogle ture, og så har jeg en super sød kæreste og en lille hund, som jeg bruger rigtig meget tid sammen med og arbejder rigtig meget. Hos Carlsens Barbershop, der kan du forvente en super fed stemning og noget godt, sådan lidt mere old school, at du træder lidt ind i en tidslomme, noget musik tilbage fra 50'erne og kommer ind og får en kold øl og ja, generelt gode klipninger, gode barberinger og bare generelt god stemning. Jeg håber vi ses. Hej.